Velkommen til Fremtidens Bilsalg. Jeg er her for at introducere dig til et værktøj, der ændrer spil, der skal revolutionere den måde, bilforhandlere som dine opererer på. Mød Chatbot Future AI, din nye digitale salgs- og kundeservice-ekspert. I nutidens hurtige verden forventer kunderne øjeblikkelige svar og personlig service. Det er her, Chatbot Future AI kommer ind i billedet. Vores ejdrevne chatbot er designet til at give kunderne øjeblikkelig, præcis, tilpasset assistance 24. juli. Forestil dig en verden, hvor ingen kundeforespørgsler bliver ubesvaret, uanset tidspunktet på dagen. Fra at give detaljerede oplysninger om dine seneste bilmodeller til planlægning af prøvekørsler, Chatbot Future AI håndterer det hele og sikrer, at dine kunder altid går tilfredse afsted. Men det handler ikke kun om kundeservice. Chatbot Future AI er din ultimative salgsassistent. Det kan fange kundeemner, kvalificere dem baseret på dine kriterier og endda følge op, hvilket sikrer, at du aldrig går glip af et potentielt salg. Så hvis du ønsker at forbedre din kundeservice, strømline din salgsproces og booste din bundlinje, er Chatbot Future AI den løsning, du har ledt efter. Slut dig til rækken af førende bilforhandlere, der træder ind i fremtiden med Chatbot Future AI. Det er tid til at transformere din forhandlers kundeoplevelse og drive dit salg til nye højder. Kontakt os i dag for en demo, og lad os sammen fremskynde din rejse til succes.